Huset her, det er isoleret med tang, også kaldet ålegræs. Og jeg har fået det i Bats, som er man kan sige, det første byggeri, meget bekendt i Danmark, der bruger de her bats, som jo er fuldstændig standard bats, som jo altså er bag den her væg. Det kan nogle ting, når vi snakker både lagring af CO2, der er det jo rigtig, rigtig effektivt. Så hvis vi skal bygge CO2-rigtige materialer, så er ålegræs faktisk bedre end at bruge træ. Det kan lagre mere CO2 end træ kan. Altså den primære udfordring for os i Danmark, det er, at det er begrænset ressource. Der er ikke så meget af det. Når det så er sagt, og måske også på grund af det, så er det jo en anelse dyrere. Men man kan sige, det kan godt være, at selve materialet er dyrere at anvende, hvis man så kan reducere andre udgifter, så som dampspæren og arbejdstimerne i det, så kan det måske gå op. Man skal vide noget om at skære, og man skal vide noget om, det sætter sig. Det er lidt tungere isolering, så der er noget viden, man lige skal få på plads. Men jeg tænker ikke, det er ikke det, der spænder ben for udbredelsen af det. Altså man kan sige, at det hele det starter jo her med at sætte en cyklus i gang, hvor man på en eller anden måde låner byggematerialerne ved at lade nogle træer stå. Her har jeg lavet et træ stå, som egentlig burde være fældet, kan man godt sige, fordi det står ret tæt på huset, men alligevel er det blevet en del af byggeriet. Det samme ude på naturgrunden, der er der ligesom nogle træer, jeg vælger at blive stående, for ligesom at sige, okay, jeg har lånt nogle byggematerialer i form af de her brædder på terrassen og facaderne, men i løbet af en 60-årig periode, så vil jeg jo egentlig gerne, hvad kan man sige, give dem tilbage, fordi de træer, der så får lov til at vokse op, typisk skovfyr og Douglas, de kan så genbruges til byggematerialer.